Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slægt. Kun 3,99 per 100 gram. Glenn Riddersholm, to strafspark og en sen scoring nedlægger os her i parken. Hvad er dine tanker omkring kampen? Jamen, jeg synes, at vi skal være skuffet i dag, fordi jeg synes, at det, vi selv kan fokusere på at præstere, det synes jeg er rigeligt til, at vi skal have point i dag i parken. Og det er på den ene side super tilfredsstillende, at vi nu inden for 4 dage kan tage til København-området og spille på de 2 sværeste arenaer og levere en rigtig god præstation. I dag skulle vi lige vende os til det tempo og den kvalitet, FC København kom ud med i det første kvarter. Så synes jeg, at vi fik godt ro på det. Og jeg synes, at vi fik både på standardsituationer, men også i åbent spil, spillet os til det, der gør, at vi burde have haft et point med herfra i dag. Så jeg må rose holdet for at levere en fremragende præstation. Det stod desværre ikke mål med resultatet. Men præstationen kan vi vel tage videre til de kommende kampe? Ja, vi kan bruge præstationen til mange ting. Også fordi vi i dag, selvom der er nogle ting, der går imod, så vi rammer en masse modgang på ting, vi ikke selv kan påvirke, så synes jeg, at vi i dag udviser mere modenhed og kommer ikke så meget i vores følelsesvold, så vi stadigvæk kan afvikle kampen med kvalitet og med kontrol, alt det, man kan kontrollere, når man er så dygtige modstandere som FC København. Og det var jeg tilfreds med at se, at vi havde den modenhed og også har lært en hel del af nogle af de ting, vi rigtig hårdt arbejder på, når kampene er helt på spidsen og følelserne er i kog. Der synes jeg virkelig, at holdet i dag, de tager et vigtigt skridt, som vi kan bruge også fremadrettet.